Mit navn er Thomas Roden, og jeg vil rigtig, rigtig gerne med Radikal Ungdom til USA. Jeg har før ført en masse kampagne både i Radikal Ungdom og Radikale Venstre. Jeg har blandt andet været kampagneleder for Lotte Rod det sidste folketingsvalg. Jeg har været kampagneleder for Poul Olsen, der stillede op til byrådet i Aabenraa. Så har jeg ført en masse kampagne i Sønderjylland og været drivkraft hernede omkring Europaparlamentsvalgkampen og også nogle af de folkeafstemninger, vi har haft siden 2011. Grunden til, at jeg synes, at det amerikanske valg er utrolig spændende, det er fordi, det er primært to politiske ting, der interesserer mig. Det er udenrigspolitikken, og det er fordi, at den politik, udenrigspolitik, man beslutter sig for at føre i Washington, den er så afgørende for det NATO-samarbejde, vi har, og dermed kommer den også til at påvirke dansk udenrigspolitik utrolig meget. Det næste, det er den økonomiske politik. Kan man i USA formå at føre en politik, der er med til at sikre, en sund økonomi og en vækst, der er langtidssikret, og uden alt for store udsvingninger i økonomien, jamen så smitter det også positivt af på faktisk hele verden, men specielt på Europa og de vestlige økonomier. Og det er utrolig vigtigt, hvis vi skal have en fortsat vækst i Europa, hvor vækstraterne lige for tiden er ret lave, at vi har et land som USA, der ligger sig i spidsen for at fortsætte den økonomiske udvikling positivt. I skal tage mig med til USA, fordi at, jeg har brug for at lære endnu mere omkring, hvordan man fører kampagne. Jeg synes, det at føre kampagne, det er nok, specielt folketingskampagnen, er det fedeste, jeg har lavet i min tid i Radikale Ungdom og i det Radikale Venstre. Og jeg vil rigtig gerne have endnu flere kreative idéer til, hvordan er det, man fører den fede kampagne, hvordan er det, at man mobiliserer folk, og hvordan er det, at man laver en kampagne, der vækker opsigt. Og derfor skal jeg med til USA, fordi at Radikale Ungdom og det Radikale Venstre har brug for, at deres kampagneledere, de folk, der fører kampagne for dem i fremtiden, er endnu bedre. Hej hej.